Nåde være med jer, og fred fra Gud vor Far og fra Herren Jesus Kristus. Amen. Teksten til Palmesøndag står skrevet i Filipperbrevet, kapitel 2, vers 5-11. Og Paulus skriver: I skal have det sind over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Han, som havde Guds skikkelse, regnede det ikke for et rov at være lige med Gud. Men han gav afkald på det, tog en tjener skikkelse på og blev menneskerlig. Og da han var trådt frem som et menneske, ydmygede han sig og blev lydig ind til døden, ja, døden på et kors. Og derfor har Gud højt ophøjet ham og skænket ham navnet over alle navne, for at i Jesu navn hvert knæ skal bøje sig, i himlen og på jorden og under jorden, og hver tunge bekende, Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Amen. Lad os bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. I Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. I dag, Palmesøndag, rider Jesus ind i byen. Han bliver hyldet som en konge med palmegrene og med sang. Men han ved, og vi ved, at om 5 dage, der har piben fået en helt anden lyd. I dag råber folk hosianna og halleluja. På fredag, der råber de samme folk korsfest ham, korsfest ham. Så han ved altså, hvad der venter ham. Og alligevel rider han ind i byen. Han kunne være gået udenom, men det gør han ikke. Vor Herre rider ind i vores by, vores sted, vores land. Det er måske ikke lige det, vi synes, vi oplever for tiden. Vi oplever vel snarere, at det er en anden og noget helt andet, der rider ind i vores by og hen over landet og landene, nemlig coronaepidemien. Den spreder sig med lynets hast, og den har mange med i sit følge. Frygt, bekymring, sygdom, død, adskillelse. Den er i høj grad en ubuden gæst. Og normalt så ville vi lukke byen og vores hjem for ubudne gæster, men en epidemi, den kan vi ikke på den måde lukke af for eller lukke ude. Faktisk sker der jo lige det omvendte, at epidemien tvinger os til at lukke os inde, isolere os. Meget imod vores natur. For vi vil gerne være sammen. Vi vil gerne åbne dørene, byde indenfor, gå udenfor, for at møde andre, tale med andre, drikke kaffe, spise, synge, gå i kirke sammen. Og heldigvis for det. For et menneske er ikke en ø. Vi er en del af et hele, et fællesskab, hvor vi giver og modtager fra hinanden, alle sammen, hele tiden. Men som situationen er lige nu, der er vi nødt til at gøre det modsatte. Lukke døren. Være på afstand af hinanden. I håb om på den måde at lukke den ubudne gæst ude og få den til at fortrække
hindre, at smitten spredes. Ubudne gæster kan i øvrigt være så mange slags. I dag er det coronaepidemien. Andre gange og til andre tider, der kan det være andre sygdomme. Naturkatastrofer, tørke, hungersnød. For slet ikke at tale om ondskab, mørke, had, misundelse. Ja, døden. Og har man blot én gang haft en af dem indenfor i sin stue, så ved man, hvor magtesløs man står. Det er en uvant situation for os. Det med at være sat udenfor. At være magtesløs. Ikke at kunne kontrollere, hvem man får besøg af. Hvem der rider ind i ens by. Den magtesløshed, det fører med sig. Det er underligt. Vi forsøger at få kontrollen, og det er godt og vigtigt. Vi kan gøre meget, og det skal vi hver især og som samfund, for at hindre og inddæmme og afbøde. Det gælder både aktuelt, coronaepidemien. Det gælder også sult, elendighed, katastrofer, sygdom, ondskab. Og ikke mindst, når ondskaben får tag i os selv. Der kan vi altid gøre noget, og det skal vi. Også selvom det lægger begrænsninger på os. Og betyder, at der er ting, vi gerne ville, men som vi så må sige nej til, og ikke gør af hensyn til den anden og de andre. Men magtesløsheden, eller sagt på moderne dansk, kontroltabet, det slipper vi ikke for. Og vi opdager dem ikke før, så når en epidemi farer hen over landet, som det sker nu. Der er ting i vores liv, som ligger uden for vores magt, uden for vores kontrol. Men en epidemi er ikke det eneste, vi ikke har kontrol over. Tro, håb og kærlighed, det kan man heller ikke lukke døren for. En kærlighed, der ikke søger sit eget, men giver afkald til det sidste, midt i det, gennem det. De forsøgte ganske vist dengang i Jerusalem, da Jesus red ind i byen, forsøgte at få kontrol over situationen og lukke ham ude, lukke ham ned ved at tage livet af ham langfredag. Sådan som også vi gør det. Indimellem. Fordi det kan være besværligt med en kærlighed, der ikke søger sit eget, men som kalder på en, så man må stoppe op, lade sig afbryde, fordi der er nogen, der har brug for en. Og så man også iblandt må give afkald på noget af sit eget af hensyn til den anden. Det er besværligt, men der er også et enormt håb i det. At der er mennesker, som kalder på os, kalder os ud af os selv, ud af vores eget. At der er nogen, der kommer til en, uventet, fuldstændigt, uden at man har gjort sig fortjent til det. Ja, der er håb i, at der findes en kærlighed, som er stor nok til at rumme tilgivelse også af mig. Og som aldrig, aldrig lader sig lukke ude eller lukke ned. Den finder os, når vi mindst venter det, den kærlighed. Den tænder et lys midt i mørket. Sætter en påskelilje på vores trappe, kiler sig ind midt i tvivl, mørke, frygt og bekymring, og griber os, når vi ikke selv kan stå. En epidemi er reddet ind i vores by, men den får ikke det sidste ord. Kærlighed, tro og håb er reddet i forvejen. Ind i byen, ind til os, i vores hus, i vores hjem, hvor vi end er her og alle steder. Jesus er reddet ind i byen. Han kommer. Han er her. Ja, han bliver her. Stol trygt på det. Amen. Lad os bede sammen. I Jesu navn, vor Far, du som er i himlene. Helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse.
Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred.